Hej YouTube, Danish Challenges. I dag der har jeg teamet op med min gode ven Andreas her. Vi er pumperne fra efterskolen. Og han skal lave et challenge med mig i dag, som jeg ved ikke om jeg har glædet mig meget til det. Jeg frygter det faktisk lidt, men jeg var i Bilka her for et par dage siden, og der fandt jeg en chili, som hedder habanero. Jeg tror det er sådan man udtaler det. I kan se den her. Der står, denne chili betegnes som en af verdens stærkeste krydderier. Og der står styrke, der står meget stærk med store bogstaver, så det vil jeg gå ud fra, den er. Mig og Andreas, vi har noget is her. Hvis det går helt galt, så har vi det. Men vi skal simpelthen se, hvor meget vi kan spise. Så gør vi det sgu. Det gør vi. Ja. Hvad for en vil du have? Jeg tror, jeg tager den store. Okay. Hvis jeg selv er lykke. Okay. Det bliver slemt det her. Okay. Nej, bare spis den her. Skål. Skål. Good luck. Og spis kernerne. Fuck. Det er fandme hårdt. Det er varmt der. Har du spist den hele? Det lyder. Min hals den brænder. Mit hoved koger. Fuck. Det er noget, der trækker tårer det her, mand. Lad være med at prøve det derhjemme. Ja, seriøst. Jeg kan ikke anbefale at gøre det her. Det er ikke engang sjovt. Det lover jeg for, at det er ikke engang sjovt. Det er virkelig, virkelig, virkelig stærkt. Mine læber, de brænder, mand. Det brænder. Fuck, det er sådan. Sidder bare kraderne. Ja, det er der for. Men YouTube, i hvert fald,
Tak fordi I så med. Og jeg mener det virkelig. Jeg kan ikke anbefale at gøre det her derhjemme. Det er ikke særlig sjovt. Det er det fandme ikke. Det brænder ikke indvendigt. Ja, det føles ikke særlig rart. Det gør det virkelig ikke. Tro på mig, når jeg siger det her. Det skal ikke prøves.